Velkommen til den her meget korte video. Jeg sidder i min bil. Jeg er alene i min bil, fordi min mor ikke længere hente min storebror på en station. Jeg har lige været ude og købe et Standicap. Jeg har købt den i sådan en lyserød farve, fordi de havde den ikke i beige. Jeg ville gerne have den i beige, men det havde de den ikke i. Og jeg fandt også sådan en blå, lilla-agtig, men altså, den var også meget flot, men altså, den er her 100%. Den er lyserød. Der er ikke noget i. Men jeg vil bare lige vise jer, hvor smart den er. Man kan heroppe i toppen, så kan man tage sugerør ud. Så kan man også dreje på den her. Og så er der det der hul. Og så kan man faktisk også gøre den her. Det er faktisk en kaffekop, det her. Og så kan man også lukke den. Sådan der. Og så er der ikke noget woody. Fordi den er jo lukket. Fordi det der hul der kan der ikke være noget ud, når der ikke er noget der. Og så kan man også bare gøre det normalt. Og det er så smart. Og ved I hvad? Man kan også gøre sådan der. Det er selvfølgelig det smarteste. Ja, man ligesom kan putte noget ned i. Og så kan man også gøre sådan her. Men lige nu er der selvfølgelig ikke noget i. Jeg ved godt, jeg ødelægger den, men jeg har lige fået en Stanley Cup. Overvej det. Altså eller jeg har ikke fået den. Jeg har selv betalt. Den har kostet 460 kroner. Så næsten 500. Nu kommer min mor. Kak for kø kommer jeg i gang. Har video. Vi ses. Hej. Og den er ikke det. Husk at like og subscribe.